fandme godt, Jens. Fevitser. De her varer, vi har i vores butikker, de bliver altså inddelt i 3 typer. Din mor er så fed, at hun sidder. Det er ikke... Ja, det er også svært at komme før på det her tidspunkt. Ja. Men det bliver en lang uge, det er okay. Jeg bliver ikke sur. Det gør de andre, jeg gør ikke. Skal vi have med bøsser? Okay, prøv med bøsser. Og prøv at tage bøsser. Det har noget at gøre med, at det er frugt og grønt og på en måde. Kom nu, Sabrina. Det har noget at gøre med, alt afhængig af, om de har en høj omsætningshastighed, høj eller lav, eller høj eller lav. Min kæreste havde så meget appelsin, at jeg ikke kunne gå i seng med hende uden at sige skål. Det bliver så for at se, hvornår man får pligt, og hvornår man får pligt. Når vi snakker om nogle ting, som supermarkederne får hurtigt ind og får hurtigt ud. Hvad er højt omsætningshastighed på af varer i et supermarked? Forvejlet varer. Forvejlet varer som for eksempel computer. Nej, okay. Kom ind. Det gør de, det sælger selvfølgelig ikke. Din mor er så fed, at hendes udtryk det nu tænder. Jo, i Bilka for eksempel. Ja, der er ikke en høj omsætningshastighed på computer. Nej, okay, det er klart nok, fordi det kan du købe med andet. Hold kæft, det er kedeligt. Ja, og det kan du også med de andre ting, men der er noget med hvor hurtigt du kontrol. Så bliver nogen af bedre end lort. Det er sådan meget af. Det er ikke nødvendigvis meget, men en, der bliver solgt hurtigt fra den. Tager til let nu. Vi skal have pomfritcola. Men Fordi det kan godt være, at du tager en vare ind. Hvis du køber 100 computer ind, Sabrina er så fed. Pelle, han kan ikke se forskel om det. og du sætter den tilbud til så er det solgt halvdelen. Der er nogle varer, som kommer ind, og du bliver solgt lidt sammen. Det er lidt for der. Sabrina. jeg er så fed, at hun er bedste veninder med min mor. Madvarer, men dog med visse undtagelser, for der er altså dåsemad, der kan holde sig i 5-6 år. Ej, jeg kan ikke finde på hende. Kom med ind. Jeg kan sgu da ikke. Sabrina er så fed, at man ikke kan se forskel om det er maven eller brysterne. Og så er det der Slå igen, det er battle det her. Slå igen. Det her hun, det er din tur. Det er battle. Jamen, så skal jeg ikke have med alle børn. Nej, så bare det der med fed. Maria er så fed. Du er så fed, at når du går på stranden, så synger du valerne. Igen. Ej, det er din tur. Hvad så? Jeg sidder bare og siger, hvem der larmer. Nå. Det er okay. Jeg kan godt forstå, at I er glade for at se hinanden. Går I i klasse sammen til daglig også? Nej. Vi går kun på skole sammen. Jeg går i klasse med den. Jeg går i klasse med ingen her. Man kan bedre gå i klasse med mig. Ja, det gør jeg også godt. Har du selv sagt. Min klasse er overstået. Så det der med klasse og... Touch my Det kan jeg også godt forstå. Ja, Jeg er også så slut. Jonas han er mega sej. Vi har nogle sko. Marisol. Ordu 11 16 26. Det er slut. Og husk, og det er også derfor, jeg bliver ikke sur eller træt, når I sidder. Men det er klart, at du skal have os i to, hvis I skal være her i 2 år, på et grundforløb eller hvad det er, så er det klart, så bliver du til sidst sur, gør du ikke det? Fuck, Jonas er bleg. Okay, her er nogle sko. Okay, må vi høre. Så det er helt andet. En mand. Eller en pige, hun sidder på et barn. Man kan ikke høre en skid på den her.